Ja, så er vi her på grunden 3 dage senere. Vi gik og plantede hjelme. Ja. Og sådan. Der er gang i den herude. Det er fedt det her. Ja, så I kan godt se, at grunden ser lidt anderledes ud nu. Det er 799, kan vi så sige. Så er vi i swimmingpoolen her. Har lavet en brønd her, så vi kan få drænene til at fungere. Der ligger dræn hele vejen rundt her, ind under midten. Så nu får vi snart spændt snorret til poolen her. Der ligger resten af drænen. Så nu er det hele drænet. Jeg har sat en dykpumpe på, så hvis det kommer for langt op en dag, grundvand, så har vi en pumpe, der kan tømme det drænen, så det ikke står og søber vand op under poolen. Så har vi lagt nogle specielle drænplader i bunden, så det er beskyttet fra pugt nedefra, selvom det er drænet også. Så kommer der bærepladerne på her, så vi snart styr på bunden af poolen. Er vi klar, Søren? Så klar. Det kører bare. Søren Sokkel on the move. Lavet hjørner. Du kan se, at de her fundablokke, de er åbne i enderne, nogle af dem er lukket. Det skifter lidt for at få dem forbandt. Der er lagt jern i det hele, så det er klar til at støbe i morgen. Så skulle vi have lavet de her hjørner, så nu har vi lavet de her på hjørnerne, sådan at de ligesom er lukket af i enderne. Christian, han er i fuld gang med at lime første lag isolering på siderne. Ser godt ud, Christian. Ja, det er ikke til at overskue. Det er sådan en skurvogn, den ser ud, når man ikke rigtig kan overskue mere. Der er sand overalt, lort overalt. Vi er bare træt. Så held og lykke, hvis I går i gang med byggeprojekt.